Det vi skal lave her, det er en flat dumbbell bench press. På dansk, brystpres med håndvægte på en flad bænk. Det som William har fokus på her, når han laver sin brystpres med håndvægte, det er, at han vil gerne skabe noget stabilitet for benene af. Så han vil gerne hele tiden prøve så vidt muligt at presse hans røv op i nakken, så han hele tiden spænder i benene. Så vil han gerne have fokus på at have skulderbladene i en eller anden form for kontrol. Vi behøver ikke nødvendigvis at holde dem samlet konstant. Det er den gamle skrøne, men vi vil gerne skabe en eller anden form for stabilitet over armsknoglen. Så hvis du tænker på at bare lige klemme lidt mere sammen i ryggen. Yes. Og så er fokuset at holde brystet højt. Og så have armene cirka 45 grader ud fra kroppen. Så prøv at presse op. Super. En til. Det man skal være opspurgt, når man laver brystpres med håndvægte, det er, at du vil have en naturlig bevægelse af dine skulderblade. Hvis du har for meget fokus på at holde skulderbladene tilbage, så er det rigtig, rigtig svært for dig at strække armen 100%. Så det du gerne vil, det er, at du vil gerne lade dine skulderblade komme med en lille smule frem, men kun inden for de rammer, at du kan komme hele vejen tilbage og holde dem samlet, når du er i bunden. Grunden til, at du gerne vil have skulderbladene samlet, når du er i bunden, det er fordi, det er der, du har mulighed for at opnå det største stræk over brystvævet. Hvis du for eksempel i bunden har skulderen fremme, når du bevæger dig ned, så får du større stræk over forsiden af skulderen frem for brystet. Så sørg for, hvis jeres skulderblade bevæger med frem, kun gør det i den grad, at du kan få dem samlet gradvist på vej ned igen, for at få et stort stræk.